Skat, kom ned her. Ja, hvad er det? Jeg har købt en splinter nyt sko for kun 2.000. Åh. God, tak. Men jeg har også købt en gær til dig. Bare spændende. Altså. Kom, stå. Så. Så lader den lukke. Sådan. Nu giver hun test. Ej, det er for kniv i hovedet, altså. Hvad foregår du for? Okay. Der er nogle. Jeg vil tage dem. Ja.